Ind i vinduet her. Ind i vandet. Hallo? Oh, what the fuck? Victor. Ja, wall hacking headshot. Jeg vidste ikke engang, der var en. Har jeg skudt bare for at skyde? Nice. Jeg går om bag. Oh, vi er tilbage. Oh, fuck. Og det sidste, så ja. Jeg tror da vist lige, jeg kaster sådan en bedre care package her. Please see, når nogen har den eller noget. Au. Jeg bruger Hellstorm. Whoops. I gotta do the reloading. Det er også 3 mod 10, det kan vi fandme godt dyrt. Også 2 mod 10, det kan vi fandme godt dyrt. Hvad skulle jeg op? Jeg fik ham. Au, jeg er low as shit. Åh. Fik ham. Fuck, jeg har dræbt mange, mand. Dude, vi gjorde det! Gjorde vi det? Lad os fik den! Du er så, mand! Fuck yeah! Nice job. You too. Would you cry if I saw you there? Would you cry? Da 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 da. Flammekaster. Det var et uheld, han fik mig 100 B. Oh my god. Nå, lad os tage ved først. Ja. Kommer lige ved siden af dem. Ja. Åh, jeg venter på, at du er her. Ja. Er du? Ja. Jeg er død. Fuck, mand, hvis jeg kunne tage extended max på den her. Kan du ikke det? Nej, det kan man ikke. Hvor er vi? Alright. Åh, down to their last lives? Oh, jeg går lige ud af par for dem her. Fucking run and gun, man. Jeg lader det, strike. Ej, hvor har jeg undret den nogle gange. Jeg har uafvalget. Tror, der er en inde på A. Oh shit, der står en masse lige ude foran A. Oh my god, jeg lå dem næsten dræbe mig. Åh, bag mig. Nå, jeg har en snapper næste, men bruger jeg bare næste. Nå, der er en tilbage, han står lige hernede. Skal nok gå ned og dræbe ham. Åh. Fanden blev han af? Der. Good man. We have total control. Åh. Den klasse her. Oh fuck, er vi 5v11? Whoops. Oh, okay, ja, det har jeg ikke set. Nej, det havde jeg heller ikke. Jeg har døde masser af gange. Jeg er en spade. Okay, jeg prøver at gå ned mod deres spawner, så man kan tage dem hernede. Kan jeg? Hostiles contesting Alpha. Fuck! Jeg er så fucking hurtig. Hvor mange er der tilbage? 4. Fuck er der, må det være. WHAT?! YES MAN! What the fuck?! Ba da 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 da. Oh, that's so. Ba, fuck it, I'm a doing. Woo. Nej, hvad så? Switching rally points. Det Thank you. Og jeg har alle mine ting nu. Alle mine killstreaks. Jeg går lige B, for jeg tror, I får den nu. What? No?
Dude, vi har præcis samme damage. What the fuck, hvad er chancen for det? Det er godt nok lave chance der. Holy shit. De var altså stadig. It's time. Ja, stadig. Ja, jeg har lige fået 4 med hendes ult. Åh, oh, fucking ting. Ja. Hey, hey, bitch! Åh. Du er stadig en stable. Whoops. Jeg har fået penthouse kammer. Oh, nice. Til Fedekær. Nej, Fedekær. Nice. Oh, shit. Idiot. Oh, shit. I'm so afraid. Kill him with kindness. UAV standing by. You good? Nice. Care package on standby. UAV established overhead. Oh my god. Oh my god. Jeg når kun lige at få dem, synes jeg. Synes jeg fejler en smule, men alligevel så går det rimelig godt. Hellstorm available for tasking. Oh, det kan jeg ikke nok kaste. Okay. Og endnu en runde vandt der. Det var sgu da fint. Altså, papper jeg lige sådan en her. Jeg havde lightning strike. Jeg vælger aldrig den rigtige, det rigtige sted. Hvad er det? Er en i vinduet? Ja, jeg havde aldrig i vinduet. Nå, okay. Er en mere i vinduet. En mere i vinduet, og der kommer to i vinduet faktisk. What? Bygger vinduet. Ja, der er en mere. Der er en mere. Han er ude nu. Han bygger også. Fucker lige lidt rundt her, fordi han er imænget. Kom med vinduet. Jeg slutter. Der er på side. Ikke mere. En i vinduet! Ja, jeg fik ham. Det var kun lidt der. De er fandme ikke gode, synes jeg, ikke? Det synes jeg, eller? Jeg er kommet til at zoome ind her. En på side. Død. Nice. Jeg har en UAV op. Nå, okay. Fuck. Det er dumt, man. Vi pækkede dem forbi. Og døde kun én gang. Det er en, der havde over 1000 damage. Lol. Og prøv lige at se der. Ham der. Skal jeg lige få tomahawk kill? Sådan der. Og hvad fanden, hvem gik ind i den? Det er mig, der får et random tomahawk kill her. Og en eller anden, der fucking gik ind i min tomahawk. Yannick's in the fucking house, boys! Ah, lord. Yannick's out of the house, boys. Subscribe!